Det er lige gået op for mig, at jeg ikke har filmet noget som helst af det her. Fuck, det er nederen. Men jeg har pakket den her op. Nogle bolsjer, som jeg har fået. Med min fod. Og fuck, hvor nederen. Hvad kan vi så gøre? Pakke den ind igen. Nej, vi kan ikke bare pakke den ind igen. Vi har stadigvæk nogle gode råd, hvis det er. Og jeg har lige fået Ali til at overhale den der nisse, du har på. Okay, så læser jeg den der op. Og så skal du, så læser du de andre op. Okay, men så tager vi bare de gode råd, men jeg fik de her bolsjer, som Ali allerede har været i gang med at pakke op. Sådan nogle sweet and strong. Smager godt. Det er ikke mængden af år i dit liv, der tæller. Det er mængden af liv i dine år. Få det bedste ud af den situation, du er i, og prøv at få at se det positive i tingene, og leve livet, mens du kan. Er det meningen, du har den her? Den her? Ja, det er meningen. Men ja. For helvede, lev dit liv. har du en kommentar til det egentlig? Ja, lev dit liv. Det er sgu rigtigt. jeg hørte den ikke. Hørte du den ikke? Nej. Hvad skal man på den her? Du skal læse den. Ikke alt for tæt på, der er ikke noget folk. Dagens råd. Nej, kig herop. Nej, vent, jeg kan jeg sgu da ikke... Hvad skal jeg kigge det op? At smadre i spejl i 1000 stykker er som et tabt venskab. Det tager lang tid at bygge op igen. Pas på at holde dem, du har. Dagens gode råd. En dreng skal ikke ødelægge en piges mascara, men hendes læbestift. Jeg forstår den ikke helt. En dreng skal ikke ødelægge hendes mascara. Nå. Men er det ikke, at han skal ikke få hende til at græde, men han skal kysse hende så meget, for hendes læbestift går væk? Jeg er ked af, at jeg ikke kom til at filme. Det var sgu lige en fejl. Jeg håber, I nød den alligevel, og så må I have en fortsat rigtig god 6. december. For at sætte god sjæl. Hej hej. Klør du dig selv i hovedet med den der? Man kan bare høre det der. Nå, vi ses.